hedder Julie. Jeg er lige blevet pyntet op til jul. Jeg glæder mig rigtig meget til jul, fordi det betyder varme, kærlighed, hygge, venner og familie, som er nogle af de vigtigste værdier i mit liv. Jeg er i gang med at læse Harry Potter igen. Jeg har læst den rigtig, rigtig mange gange. De jeg elsker magien og de skæve personligheder, der er med. Jeg slapper rigtig meget af, når jeg læser. Så kan jeg forsvinde ind i en verden, anden verden og blive en helt anden. Men jeg kan også rigtig godt lide at læse højt for andre, især børn. Jeg taler om rosa. Jeg er vild med dyr og farver, og så er jeg helt tosset med tal. Der er så mange tal, at man kan aldrig nogensinde blive færdig med at tælle. Og så er tal alt muligt, så man kan altså snakke om det. Og så kan det jo godt være, at min krop bliver helt anderledes.